Har du glædet dig til den her uge? Ja, lidt. Lidt. Hvilke forventninger har du til ugen? At det bliver en god uge. Tror du kommer til at lære noget? Nej, faktisk ikke. Lidt måske. Hvad har I lavet indtil nu? Altså, indtil videre har vi kun lavet det der med pladerne. Vi ved ikke noget, hvad er det? Det der papir, hvor man skal skrive sin klasse, og så bogstav, og så så skal vi så lave plus eller sådan et eller andet. Hvordan var det der Iron Man? Det var sådan fint nok. Hvad fortalte han om? Han fortalte alt muligt sådan, at hvor meget han øvede, og hvor langt han skulle cykle og løbe og svømme, og hvad det gik sådan ud på. Kunne du nogensinde selv tænke dig at lave en Iron Man? Nej. Okay.